Hej så sammen og velkommen til en ny video på Oakfield Farm. I dag der er vi ude at høste, og nu regner det, det er lidt noget lort. Vi er ude at høste noget hvede i dag. Skal jeg nok selv lige tage over for den her worker. De har aldrig fundet ud af det. Ellers er det bare lige det vi skal lave lige nu. Vi skal have høstet den her mark. Så skal vi have høstet en mark over på den anden side også. Nå, men jeg vil bare lige spole frem til, når det er, jeg skal fylde over i vognen. Der er så en af mine andre kammerater, der lige har sendt mig over i casen. 200, case Puma med 400. Og en presser 436. Han var næsten i joint, så tog han lige over for høst. Så det er bare meget godt. Fuck den der håndballe. Spoler frem til, når vi kommer derhen. Så er vi sgu kommet. Så er jeg kommet frem til stedet. Nu skal jeg bare i gang med at presse. Så ja, det tror jeg bare, det er det, jeg skal lave indtil videre. Og så ved jeg ikke lige helt, hvad vi skal lave efter. Jeg skulle da glemme at sænke den. Jeg har i hvert fald en meget gammel John Deere der. En 7930. Og så har jeg en gammel blå Fiat. En 185. Men jeg håber, der kan komme mange likes på denne video. Jeg vil runde af nu, så moin!